Distribution er en transportkrævende øvelse, og derfor har vi i vores søgen også ledt efter et alternativ, der kunne gøre en omdeling væsentligt mere bæredygtig, som er et krav stillet både fra os selv, men også ud imod vores kunder. Vi har valgt BB Cargo, som er lokal. Det betyder meget. Vi er og vil være Nordjylland. Det er nemt og nemmere at komme rundt i byerne i Nordjylland på en cykel. Og de står med et stærkt produkt i forhold til den last, vi skal køre ud med, der også nemt fungerer for vores omdeler. Spar Nord-fonden er den største ejer af Spar Nord Bank. Det udbytte, vi får fra det ejerskab, det uddeler vi i donationer i hele landet. 3 store events, som vi har brugt dem på og med stor succes, det er DM-ugen, det er Naturmødet, og så har det været Danekop. Og vi skal også tænke på at lave et grønt aftryk som fond. Vi har et samfundsansvar i, når vi deler så mange penge ud, at det foregår på en bæredygtig og grøn agenda. Og det må man sige, at ladcyklerne de gør. Hvorfor lige BB Cargo? Det er jo det her med, at cyklerne er genbrug. Fordi det er en lokal nordjysk virksomhed, som vi samarbejder godt med, så har den vist sig at være meget driftssikker og til at skabe synlighed for fonden rundt til alle vores projekter i landet. Dermed sender vi også et signal til dem, vi giver donationer, at vi ser meget gerne, at de også viser bæredygtighed og et grønt ansvar.